der smed mesterskabet i sidste øjeblik. Vi har spillet 0-0 på hjemmebane mod Debrecen. Og der var den helt store mesterskabsfest planlagt. Og kontrollørerne havde fået besked på. Nej, jeg står og ævler om alt muligt. Så sker det, at Tony Jønsson. En fantastisk kanonstart for FCK. Sikkert mål af færøske Tony Jønsson, som altså erstatter Zuma i angrebet. Ikke noget dårligt bytte. Lad os da endelig lige få det en gang til, så kan vi tale om det med tilskuerne bagefter, Morten. Et fantastisk mål for FCK at komme i gang på. Der er kun spillet lige godt et minut. Prøv at se den her igen. Tony Jønsson vender rundt, og der er plads til at sparke. Kommer godt ind under, bolden dykker, og målmanden Süch kan ikke nå den. Den er helt perfekt ramt af Tony Jønsson. Uden mulighed for Süch, og giver FCK den perfekte start. Hans Bakke havde talt om, at FCK vil spille lidt afventende i starten, ikke gå for højt op på fløjene og prøve at lade Fedin Svartos komme lidt frem. Men det var der altså ikke en grund til her. Første mulighed, første afslutning, Morten, og 1-0 til FCK. Kampen sparkes i gang af Unibet.